taget min analog power slide med her, som jeg vender om lige om lidt. Så lige spontant, hvis I mangler en lovsang at høre, når I kommer hjem, så prøv at søge på Mercy Me og så Happy Dance. Det kan jeg godt fortælle sig. Happy Dance. Dance. Mm-hmm. Det er sådan et lidt et upbeat nummer. Ja. En af de bøger i Bibelen, som jeg holder meget af, det er Prædikenes bog. Det er en rejse ind i filosofiens eller i nogle filosofiske livsbetragtninger. Det er en rejse ind i mørke og tomhed, som findes her i verden, når man kigger rundt, men også ind i menneskets søgen efter noget mere mening med livet, og hvad skal det hele være godt for? Og det er jo faktisk et rimelig godt spørgsmål. Vi vender lige den her. Hvad skal det hele være godt for? Selv så kommer prædikneren med nogle helt fantastiske betragtninger på, hvorfor alt er håbløst og han jager efter vinden. Men han kommer også med nogle guldkorn om, hvad der virkelig er værd at holde fast ved livet. Og jeg tager lige et par stykker af dem fra prædikningernes bog. 3:22. Vi ser her. Jeg så, at intet er bedre for mennesket, end at glæde sig i alt, hvad det gør. Det er dets løn, for ingen kan sætte det i stand til at se, hvad der sker i fremtiden. Intet er bedre for mennesket, end at glæde sig i alt, hvad det gør. Det er jo en god start et eller andet sted. Eller hvad med et lille ord om visdom? Prædikenes bog 8:1. Hvem er som den vise? Hvem forstår betydningen af det ord? Et menneskes visdom får dit ansigt til at lyse. Hvad lægger du i det ord? Jeg tænker, at den, som er vis, har lært at se det, som er vigtigt i livet. Det, som bringer glæde. Og det hårde ansigt forvandles. Den vise fornægter ikke, at livet er hårdt, for han lever i sorgens hus, som prædikeren også siger. Ved den vise... Den vise ved, at alle mennesker kommer til at opleve sorg og svære tider, men lige præcis derfor kan og skal man også finde glæde i de ting, som Gud giver og har lagt til rette. Fordi så smelter det hårde ansigt, når man finder glæden. Jeg tager lige en sidste ting fra prædikernes bog. 9:4-9. Ja, vi tager altså faktisk to mere. 9:4-9. Den, som hører til blandt de levende, har noget at sætte sin lid til. For hellere levende hund end død løve. For de levende ved, at de skal dø, men de døde ved ingenting. De får ingen løn for deres navn at gå i glemme. Både deres kærlighed, deres had og deres misundelse er allerede gået til grunde. De får i alt fremtid ikke del i noget af det, der sker under solen. Så spis da dit brød med glæde, og drik dit vin af et glad hjerte. For Gud har allerede sagt god for, hvad du gør. Dine klæder skal altid være hvide, dit hoved skal ligge mange olie. Nyd livet med den kvinde, du elsker i det tomme liv, Gud har givet dig under solen. For det er din løn i livet, og i det du slider med under solen. Vi hører om, at der er håb for de levende. Vi hører om, at der er et liv, og at det du slider med også er givet dig, både slidet, men også frugten. Er det der slid og hårde arbejde. Men hvis man sidder sådan lidt og rykker lidt på næsen over alt det, jeg læser jeg lige nu, så er det jo nok nok at kende ham prædikeren. Han maler lidt et billede af, at der er ingenting efter livet. Det er bare tomhed det hele, og det er en fremtid, som er håbløs. Vi tager lige en mere, så skal jeg nok stoppe. Vi tager lige fortsæt 4:10. Alt, hvad din hånd finder på at gøre, skal du gøre af al din magt. For i dødsriget, hvor du går hen, er der ingen handling eller sammenhæng, ingen kundskab eller visdom. Det er lidt dyster, og det er der jo nok en grund til. Det er jo fordi, prædikeren han lever i det gamle testamente. Og jeg tror, havde han nu mødt Jesus, så havde han nok lige revideret nogle af sine tekster lidt. Det er sådan en tanke, jeg har. Så havde han nok
vendt lidt op og ned på sine betragtninger. Han havde været lidt mere glad, og haft lidt mere glæde og kærlighed til livet. Og han havde fået et utømmeligt håb i livet, men også til det, der kommer efter livet. På noget af godt, på noget, som kun er godt. Og det bringer os så hen til dagens prædiken. For vi lever jo under det nye testamente og under den nye pagt. Hvad skal det hele være godt for? Det skal vi kigge lidt på i dag. Og det kan godt være, at du er enig i det, jeg kommer til at sige. Eller måske er du ikke helt. Men så er du jo velkommen til selv at tænke over de spørgsmål, vi skal igennem. Og sætte dine egne ord på, hvad du synes. Og nu, når jeg siger spørgsmål, så er det fordi dagens prædiken, den skulle faktisk have været omkring. Jeg har fundet sådan nogle ord inde i hovedet, der begynder at svømme. Det skulle være noget med vil og kan og må og skal. Og sådan nogle små ord, der ligesom kunne sættes nogle betydninger på. Men så fandt jeg på noget andet, eller jeg blev inspireret til noget andet. Og det første spørgsmål, der ligesom stiller sig, det er hvad? Hvad? Det spørger til en detalje, en ting eller et begreb. Og så må man så sige, hvad er det lige for noget med livet? Hvad går det ud på? Er det en opgave, som jeg kan løse? Fordi så vil jeg gerne gøre det rigtig godt. Eller i hvert fald godt nok. Og hvordan gør jeg så det? Er det et spil, som jeg kan vinde? Er der et bossmonster, som jeg skal slå ihjel på enden af banen, at det ser computerspil? Eller hvis det er Matador, er det så min opgave i livet at købe alle grundene og så forlange penge på alle de andre spillere? Er det min opgave her i livet at få alle mine brikker i mål? Og skal jeg virkelig bruge min tid på at slå andre hjem for selv at vinde? Og kan det passe, at jeg kun har 4 brikker at flytte med? Og du siger bare stille, min kære kone. Hvornår bliver jeg sat over mere? Hvornår skal der ske noget mere end de 4 brikker? Livet er måske blot en række af situationer, hvor du har mulighed for at agere på forskellige muligheder. Så er det jo godt, at vi kender Jesus. At vi kender Gud. Derigennem kan vi komme til at agere på den helt rigtige måde, eller i hvert fald bedre, end vi ville gøre i sig selv, når vi bliver præsenteret for alle de her situationer. Jeg læser lige et par steder her i Bibelen. Det første, det bliver Ordsprogenes bog 2:6. Det er nogle små hurtige nogle af dem. 2:6. Hvor finder vi sand visdom? For Herren giver visdom, fra hans mund kommer kundskab og forstandighed. Og så kommer spørgsmålet til, er der også kundskab og indsigt til sådan en som mig? Jakobs brev 1-5. Jeg vil se, om jeg kan finde det. Ordsprogenes bog 2:6. Og det næste, er der også kundskab og indsigt til sådan en som mig? Jakobs 1-5. Mine brødre, I skal kun regne det for glæde, når I kommer ud for prøvelser. Nej, vent lidt. Jakobs brev. Eller inden. Jo. Skal vi se. Nå, mine brødre. Ja, mine brødre, I skal kun regne det for glæde, når I kommer ud for prøvelser af forskellige slags. I ved jo, at når jeres tro prøves, skaber det udholdenhed, og udholdenhed skal føre til fuldkommen værk. For at I kan være fuldkommende og helstøbte og ikke stå tilbage i noget. Og det er også for dig, fordi du skal ikke stå tilbage i noget over for andre. Du kan også være lige så vis som alle andre. Jakobs brev 1-5. Og så den sidste, hvad skal vi bruge visdommen til? Jakobs brev 3:17. Men visdommen fra oven er først og fremmest ren, og desuden er den fredselskende, mild, omgængelig, fuld af barmhjertighed og gode frugter, upartisk og oprigtig. Så det kan da kun være gode ting, når vi skal ud og møde mennesker, at vi har den her visdom her. Det næste spørgsmål, der melder sig, det er hvem? Hvem spørger til en person, hvem er jeg? Nok et af de helt store spørgsmål i livet. Hvem er jeg?
både noget, man stiller sig som ung, men også som senere, når man prøver at finde sig selv. Eller man prøver at finde sig selv både som ung og lidt senere. Når man bliver udfordret i sin identitet. Jeg troede for eksempel, at jeg var bæresvend. Men pludselig, så skulle jeg til at lave noget andet. Og hvem er jeg så? Er jeg nu en højtalerfabriksarbejder, en fiskerimedarbejder, en vinduemedarbejder? Er jeg nu lærermedarbejder? Alle de ting munder ud i, er jeg god nok til det, jeg gør? En anden del er så, er jeg selv som person god nok? Den ene datter, der har jeg, er en datter, der er vildt glad for mig, og vi svinger bare totalt sammen og hygger og har det sjovt. Den anden dag, der er hun sur på mig, og jeg føler mig som en dårlig far, hvilket jeg sikkert også er en gang imellem. Men som forældre, så prøver vi at gøre vores bedste. Men hvem er jeg som person? Er jeg god nok? Og hvem er de andre i det hele taget? Hvorfor går de rundt og gør sådan, som de gør? Og skal de i hele taget have lov til at være her? Der er så mange mennesker, som synes det ene og nogen det andet. Man kan godt blive lidt skør i hovedet, hvis man gerne vil følge med i alt det, de går og laver. Måske et spørgsmål ligger, hvem er jeg? Eller hvem er de andre? Men hvem er Jesus? Den første her, jeg læser, det er fra Apostlenes Gerning 4-12. Yes, 4-12. Skal vi finde det? Nå, 4-11-12. Undskyld. Kan jeg komme udenom Jesus, hedder det første skriftsted, jeg har fundet. Jesus er den sten, som blev vraget af jer bygmestre, men som blev hovedhjørnestenen. Og der er ikke frelse i nogen anden. Ja, der er ikke givet menneske noget andet navn under himlen, som vi kan blive frelst ved. Nej, vi kan ikke komme uden af Jesus. Det betyder ikke noget, hvem jeg er, eller hvem du er, eller hvem de andre er. Det betyder noget, hvem Jesus er. Og så kan man så tænke sig for næste spørgsmål, der måske melder sig, det er, så okay da, Jesus. Hvorfor lige Jesus så? Så tager vi lige 1. Timotheus brev, 2:5-6. Nu er vi godt på vej alle mine skrifter. Hvorfor lige Jesus? For der er én Gud og én formidler mellem Gud og mennesket. Mennesket Jesus Kristus, som gav sig selv som løsesum for alle. Det var vidnesbyrdet, da tiden var inde. Der er kun én formidler mellem Gud og mennesket, og det er Jesus. Det næste spørgsmål, vi kommer til. Det er hvis. Hvis spørger til, hvem der ejer noget, eller om en betingelse. Jeg har fundet en pung. Hvis er det. Har du nogensinde fundet en pung? Og tænkt på, kan jeg vide, hvem det er, der ejer den? Jeg har faktisk fundet 2 punge. Jeg husker, jeg fandt en punge med rigtig mange, eller en punge med rigtig mange penge i, da jeg var lille. Og den ene, eller den første punge, der den kørte vi om med sammen med min far. Jeg kan huske meget af det, men jeg kan bare huske, at jeg fik en masse penge. De 10%, vi fik igen, det var mange penge. Så der må have været meget i hvert fald. Den anden pengepunkt, jeg fandt, der var lidt ældre, der var der også penge i. Den tog jeg bare stoppe i lommen, og så smed den væk. Og det kom jeg til at sige i børnekirken en gang, og så blev jeg til ansvar deroppe, kan jeg sige. Der røg al planlægning den dag, fordi jeg måtte jo så stå til ansvar over for alle de børn her. Hvorfor det var, at man kunne tage en punkt, og så bare beholde det, der var der i. Og det var jo en rigtig dårlig beslutning. Så det skal man ikke gøre. Har du nogensinde fundet en punkt? Så er det heldigt, at hvis man finder en punkt, så kan man åbne den. Og så kig i, hvis det er. Der er et ID-kort i, et identifikationskort, som fortæller, hvem ejeren er. Jeg tænker også, at ham, der ejer den punkt her, han har brug for de penge, og han har nok en plan med de penge, der er i den. Og så er det heldigt, at når han får sin punkt, så kan han bruge de penge, der er i punkten, til noget godt. Og de kommer nok til at gøre en forskel der, hvor de kommer til at arbejde de penge. Det er heldigt, at ejeren af den punkt her, jeg har fundet, han er god, og han har gode intentioner.
Hvem ejer dig? Hvis er du? Det er værd at tænke over. Jeg har en helt lille historie mere. Det lyder nogenlunde sådan, at jeg tror, at jeg kan ikke den rigtige lyd, så jeg undskylder. Det er sådan, at ding, ding. Det er den med toget. Jeg kan ikke den rigtige lyd, så... Hallo, hallo? Lille Peter er blevet væk fra sine forældre. Han kan hentes ved informationen. Selvfølgelig leder vi efter vores børn, hvis de bliver væk. Og hvis vi laver jo ikke betingelser til dem, hvis vi finder dem, for vi elsker dem jo. Det er det, Bibelen taler om i historien om de 100 får og den fortabte søn. Det er ikke godt at være blevet væk og ikke have et hjem. Lad os være glade for at komme hjem, og at vi har et hjem i himlen, som ikke er bygget af menneskehænder. Med små vinkler og som ikke er bygget med menneskehænder, med små vinkler og fejl, men skabt perfekt og til evighedsbrug, fordi vi er højt elsket. Som der er nævnt i Korintherbrevet om vores længsel efter at være hjemme ved Herren. Det var det her med at bygge et, der er en bolig til os, som ikke er skabt af menneskehænder. Amen. Så tager vi lige den sidste af de korte her. Hvor? Hvor spørge til et sted eller et antal? Hvor, min ven, er du på vej hen? Hvor vil du hen, og hvor mange vil du tage med dig? Hvor skal alt det med Jesus så foregå? Og hvor er vi på vej hen med ham, Jesus? Og der kunne jeg godt tænke mig, at I lige finder en kop kaffe, eller tålmodighed og lytter, fordi jeg læser lige Josva bogen 4. Så sidder jeg, når jeg tænker, læser han noget af 4'eren? Nej, han læser hele 4'eren. Så det er sådan, det bliver. Josva bogen 4. De 12 sten i Gilgal. Da hele folket så var kommet over Jordan, sagde Herren til Josva, vælg 12 mænd af folket, en fra hver stamme, og sig til dem, at de skal tage 12 sten op herude fra Jordan, fra det sted, hvor præsterne står. Bring dem med over og stille dem på det sted, hvor de slår nej over natten. Derpå kaldte Josva de 12 mænd til sig, som han havde udpeget blandt israelitterne, en fra hver stamme, og sagde til dem, gå foran Herren, jeres Guds ark, midt ud i Jordan. Hver af jer skal tage en sten op på skulderen, svarende til tal på israelitternes stammer. Der skal være et tegn blandt jer, når jeres sønner i fremtiden spørger, hvad er det for sten, skal I svare. Vandet i Jordan forsvandt foran Herrens paks ark. Dengang den gik over Jordan, forsvandt vandet i Jordan. Disse sten skal være for israelitterne. Disse sten skal for israelitterne være mindesten til evig tid. Israelitterne gjorde, som Josua havde befalt. De tog 12 sten op midt ude i Jordan, sådan som Herren havde sagt til Josua, svarende til tal på israelitternes stammer, og de bragte dem med sig over til lejren og stillede dem der. Og midt ude i Jordan, på det sted, hvor de præster stod, som bar pagtens ark, rejste Josua 12 sten, og der står de den dag i dag. Præsterne, som bar arken, blev stående midt ude i Jordan, indtil alt var udført, som Herren havde befalt. Havde befalt Josua at sige til folket, ganske som Moses havde befalt Josua. Og folket skyndte sig over, fordi det er jo forsvundet alt vandet. Da alle var kommet over, kom også Herrens ark over. Herrens ark over. Og præsterne gik i spidsen for folket. Rubenitterne, gaditterne og halvdelen af Manasses stammen rykkede i række og gled over i spidsen for israelitterne, sådan som Moses havde givet dem besked på. Med våben i hånd gik omkring 40.000 mænd for Herrens ansigt over til kamp på Jerikosletten. Den dag gjorde Herren Josua stor i alle israelitternes øjne, og de frygtede ham, så længe han levede, ligesom de havde frygtet Moses, så længe han levede. Herren sagde til Josua, sig til præsterne, som bærer vidnesbyrdets ark, at de skal gå op fra Jordan. Og Josua befalede præsterne at gå op fra Jordan. Så snart præsterne, som bar pagtens ark, var kommet op fra Jordan og havde sat fod på det tørre land, vendte vandet i Jordan tilbage, og floden gik fra sine bredder, floden gik over sine bredder som før. Folk kom op fra Jordan den 10. dag i den første måned. De slog lejr i Gilgal i den østlige udkant fra Jordan
af Jerikos område. De 12 sten, som de havde bragt fra Jordan, rejste Josua i Gilgal, og han sagde til israelitterne, når jeres sønner i fremtiden spørger deres fædre, hvad er det for sten? Skal jeg fortælle dem? Her gik Israel tørskoet over Jordan, fordi Herren jeres Gud udtørrede jordfloden foran jer, indtil I var kommet over. Ligesom Herren jeres Gud gjorde med Sivhavet, som han udtørrede foran os, indtil vi var kommet over. Det skete for, at alle jordens folk skal vide, at Herrens hånd er stærk, og de skal altid frygte Herren jeres Gud. Tænker, det var godt nok en lang spørg. Hvorfor spørger du? Eller hvor spørger du? Lige her, min ven. Vil Gud hjælpe dig med at krydse den flod i den forhindring, der er foran dig? Hvor mange spørger du? Alle dem, du fortæller om det gode budskab, Jesus har gjort for dig, og det Gud, han gør for dig den dag i dag. Dem, du fortæller om de 12 sten, der minder dig om, hvad Gud, han har gjort for dig. Gud, han vil holde dine problemer tilbage på begge sider, og han vil hjælpe dig igennem de ting, du står i. Amen. Så trækker vi lige hver 2 sekunder. Den skarpe lytter har nok opdaget, at vi er på vej igennem alle de danske spørgende HV-ord. Jeg ved ikke, om du er dansk lærer, det kan jeg ikke huske. Men nogle af dem, måske alle sammen. Hvad skal det hele være godt for? Hedder prikken, og vi bevæger os igennem nogle af de mange spørgsmål, som kan dukke op. Og de tanker, der dukker op, det er bare dem, der er dukket op for mig. Jeg ved ikke, hvad der dukker op for dig, så det må du lade dig inspirere til. Og lyt til, hvad Helligånden vejleder dig til med gode ting. Men jeg vil sige, at det, jeg kommer med, er jo kun et uddrag af det, som Gud han vil. Det, han vil sige og fortælle igennem de bibelske historier. Og det bringer os til den her. Hvilket spørger til et uddrag af en mængde. Der er så meget mere at komme efter i Bibelen, så mange opdagelser og eventyr at finde. For hver, og jeg undskylder, kedelig slægtstavle eller opremsning af steder, liste af begivenheder eller antal af mennesker til noget, så er der på den anden side gode råd, menneskelige situationer og guddommelig indgriben i overflod. Bibelen er en guldgruppe af guldkorn, gode pointer og en livsgivende kilde til den, som søger Jesus. Og hver gang der er noget, der er kedeligt, så er der også noget, der er super godt og super vigtigt. Og noget taler til den ene og ikke den anden, og noget taler til den anden og ikke den ene. Og noget passer til den ene tid i livet, og noget til den anden tid. Det er ligesom sådan et stort smørbrødsbord, eller jysk, sønderjysk kagebord. Det er alt sammen lækker kage, men der er bare noget, der smager lidt bedre end andet. Så har jeg kombineret dem nu, fordi ellers så kommer vi aldrig igennem alle dem her. Hvor og hvorledes? Hvordan og hvorledes? Tak, min skat. Hvordan og hvorledes? Hvad er forskellen? De betyder nogenlunde det samme. De to ord har forskellige oprindelse, derfor findes de begge. Hvordan er et ord, der stammer fra tysk, og spørger til måden, man gør noget på. Hvorledes er en nordisk oprindelse, hvor light, ledes, betyder vej. Hvilken vej har du taget for at komme til resultatet, kan man sige. Hvordan finder jeg så Jesus? Hvorledes skal jeg lede andre til Jesus? Se dig selv. Måske er du utryg ved livet, bange og urolig. Så kom til Jesus, for igennem ham kan du finde den fred og den ro og den tryghed, som kan give balance i livet. Se på dig selv. Måske er du ikke tilfreds med, hvem du er. Måske er du usikker, generet og føler dig ikke elsket. Men Bibelen siger, at vi er gode nok. At Gud elsker os så højt, at han sendte sin eneste søn for at dø for os. Se på de andre. Jesus elsker alle mennesker, og det skal vi også gøre. Andre mennesker har også problemer, følelser og områder, hvor de føler, de ikke slår til. Hjælp dem ved at pege på Jesus. Råb og hvisk om Jesus. Hold 2 hænder frem. Vis dem,
at den holder alt, hvad du føler og tænker og ser om Jesus, og i den anden, der får dem til at se det, du også ser og tænker og føler om Jesus. Hold dig til kærlighed og Bibelen. Så er det lige sådan her. Hvorfor? Og hvorpå? Hvorfor spørge til årsagen til noget? Hvorpå? Det er en version af slået sammen af ordet på og hvor. Kan bruges for eksempel til, når noget sker bagefter. Hvorpå? Det bygger på noget data. Ikke altid og heller ikke aldrig, men nogle gange så bruger mennesker Gud, eller bruger Gud mennesker i vores liv. Andre gange så bruger Gud dig i andre menneskers liv til at hjælpe eller til at gøre noget godt. Så når det sker, så skal vi spørge ind til situationen. Hvorfor er tingene som de er? Hvorfor er du ked af det? Hvorfor er du endt sådan? Hvorfor rører det dig på den måde? Hvorfor vil du gøre sådan? Eller hvorfor vil du ikke gøre sådan? Og når du så har fået eller fundet ud af, hvorfor? Det er vist ikke et ord. Hvorfor? Så skal du handle på det. Det er der, hvorpå du skal handle. Gør noget godt for dig selv og andre ved Jesus. Gør noget godt for dig selv. Velsign dig selv med nyt, gammel, hyggetid, bibellæsning, så du bliver fyldt på ny. Find fred, ro, overskud og energi, som du kan give til andre. Der blev faktisk selv inspireret her, da Tom han talte tidligere. Find en brønd, hvor du har lidt albuerum. Så du ikke generer nogen, og kan få noget fred og noget ro til at tilbe Gud at være der. Og det samme, men omvendt. Gør noget godt for andre. Velsign andre med nyt gammel, hyggetid, lovsang, skriftsteder, opbyggende ord, så de kan blive fyldt på ny. Finde fred, ro, overskud og energi, som de så kan give videre til andre. Hvorfra og hvortil? Hvorfra spørger til rejsestarten? Fortæl mig, hvorfra du gik. Hvortil? Hvor er du nået til i bogen? Hvor er du nået til i livet? Fortæl, hvorfra du kom, før du mødte Jesus. Fortæl om det gamle, som nu er blevet gjort nyt. Eller fortæl om mødet med Jesus, den første kærlighed. Hvorfor var det, du kom til Jesus? Kan du huske den frihed? Den accept, den kærlighed, du fandt ved ham. Måske kan du ikke huske det. Måske er du vokset ind i troen med Jesus. Men fortæl, hvorfra du er kommet. Fortæl om dit liv og din kærlighed ved Jesus. Vær ærlig. Hvortil er du nået i livet? Dine nederlag og sejre, dine sorger og glæder, del til opbyggelse af livet. For det er jo... For vi skal jo alle sammen møde vores far i himlen og prise ham der. Amen. Så kommer vi til de to sidste her. De ligger dernede. Hvornår og hvorhen? Hvornår spørger til tidspunktet på noget? Og hvorhen? En version af hvor, der spørger. Det spørger til destinationen. Fortæl mig, hvorhen du gik. Hvad skal det hele være godt for, hedder prikken jo. Og nu sidder man måske nok og spørger på, hvorhen vil han med prikken, og hvornår kommer pointen. Så lad mig slutte med at sige, Bibelen taler om, Jesus skal komme igen, men der er ingen, der ved, hvornår. Den taler også om at være parat, og vi skal huske at have olie på vores lamper, så vi kan finde vej i mørket. Måske er det ikke så vigtigt, at vi kender, hvornår, så længe vi ved, hvor vi skal hen, hvad vores destination er, nemlig ved Gud, vores far i himlen. For når vi så bliver spurgt om, hvornår kan du med ærlighed svare, jeg ved ikke, hvornår, min ven. Men nu skal du høre, jeg ved, hvor rejsen går hen. Og lad mig fortælle dig om både den sidste destination, himmeriget. Jesus som første stoppested, og rejsevejlederen Helligånden, som står til rådighed 24/7. Og så har jeg skrevet, have en god uge, og en fortsat god weekend. Amen.